Frøerne fodres, episode 1. Med Daniel og Oliver. Her så er vi så en frø ned. Nu skal vi bare vente. Jeg har tænkt lige at få øje på. Kom nu, mand. Der var så lige en frø, der lige hoppede ud. Vores frø, vi nok har set vores anden video, vi lavede. Ja, eller som så hører med til den her video. Nej, der fik vi fat i den. Og nu kan I så lige se, hvordan det ser op fra. Og så er det vores dyr og æderkopper og regnorm. Nej, jeg tager Nu har vi der en frø med ude for vores bur. Det tager vi lige. Ja. Bare sæt den bagerst til kamera. Bare stille den derovre tilbage, så Ja. det vender. Bare lige have en nap eller andet, man spiser dem. Ja. Så venter du for helvede om din dumme frø. Spis den fucking mad. Jeg stiller den nok lige herover. Den går kun derover, jeg ved ikke lige, hvad der er galt. Nej, bare vent. Frø der, sætter den lidt der. Ja. Nej, bare lad den være der nu. Få den for helvede øje på den vips. Fuck, der er 2 frø, der jagter ind den. Nej, 2 æderkopper. Jeg stiller den lige der. Så. Nu har den fået noget på øje. Nej. Spis nu. Kom nu, frø, mand. Åh, helvede. Nej, nu har den fået op en. Ja. Ja. Bare vent. Så fik vi. den. Vi tager lige en til. Vi tager lige en til. Ja, vi tager det lige. Den her. Nej, ikke nogen af de der store. Jo, tager bare den her. Ja. Så på din løvfrø. Hvor små. Den vil så ikke have noget mad. Prøv lige igen. Hvis den er ud igen, så tager den bare ud. Ja. Så er den ikke sulten. Det fik jeg ikke noget igen. Nej. Fuck, det er så dumt ud, den er regn, den kører bare rundt. Ja. Fuck. Fuck, der har vi en stor frø. Kom med en løvfrø. Jeg har lige. Kom derned. Jeg tror ikke, den gider. Nej, bare tag en ny. Jeg tager en ny. Hvad for en skal det være? Prøv at tage en vores store løvfrø. Prøv at tage den store der. Den giga. Den giver sgu da ikke noget at spise. Åh. Skal vi bare se. Fy for satan. Så den giga. Den har allerede fundet på sigten, der bider. Se. Nu skal vi bare se. Hvis nu for helvede den bider. Fuck, hvis den havde den der bi. Ja, så griner jeg. Nej, den har fået. Nu har vi en stor skud igen, mand. For helvede. Skal jeg tage den? Ja. Hold øje med der. Fy for satan. Så. Kom så. Jeg tror bare, at sækken er sulten. Den har fået mad nok, kan man vist nok se. Jeg skal bare lige have øje på et eller andet. Fem, vi skulle lige med. For at vende den lige om. Og I skal bare lige vide, at det er altså nogen, vi selv har fanget. Frøerne? Ja. Ja, hvordan skulle vi ellers få dem? Jamen, jeg fik den jo. Ja, for jeg tror, den fik et eller andet. Så nu er jeg lige ved at have på den der. Der har man så tager de lige frø. Nej, Jeg vil tage de nye frø, dem vil ikke have noget. Der er en eller anden grå, den kravler ud.
Nej, nu hopper den ud igen. Nu hopper den ud igen. Så flyver den derhen. Du tager den lige derinde. Ja, gå lige op og vælge en ny frø. Ja. Nu skal vi tage. Skal være det hele. Så for en skal vi tage. Så. Tag den her. Ja. Som så er Ej, den her. vi tager- Vi tager den her, den er til. Ja. Så, nu burde I godt nok spise noget. Så spiser jeg lige nu. Nu får jeg. Jeg er ikke sulten, eller hvad? Så er man vist bedre på et eller andet. Jeg prøver på den der orm, nej, bænkebider. Ja. Hvad giver de ikke spist, eller? Jeg tror ikke, den er sulten. Jeg tror, den har fået noget. Der er lige den. Jeg tror, de har fået en til. Heller for at slå på snart. Jeg tror, hvis den har fået på noget. Ja, det må vi da På en håbe. stor vips der. Nej. Ej, den tager lige ny. Nej, den. Og vi skal lige have en til at spise noget. Den lukker. For helvede æde det der. Så for satan, nu hopper den ud igen. Og der sidder også en. Ja, der sidder jeg på kanten. Jeg skulle ikke så smart. De vil sgu ikke blive sættende, de er dumme. Æd nu noget. Den er fucking dum. Jeg synes, det er også sgu da sult. Man vil lige fange noget mad til ham. Jeg prøver lige at ryste den her. Lige. Jeg prøver lige at tage en lige frø derinde. Så nej, nu. Godt se. Bliver jeg sur, og de ikke kan spise noget. Så tager vi sgu lige tager den her. Den er sulten. Faktisk det er to dernede, så. Kan jeg mærke på den. Den er allerede frøet på bilen. Der er en pige, og der sidder på den arm. Jeg tror, den har ben. Prøv at kigge. Højre ben. Så en dog for helvede. Nu er bilen helt op på den. Nå. Så er der fandme lige over det. For satan, nu kom den op igen, den der dumme frø der. Luftfrøen der. Vi venter lige på, at der kommer et til dyr, der bliver spist. Ja, det kan godt være, den bliver lidt for lang en video her, så lader jeg bare den 2 i stedet. Nu er jeg for spændt af dumme frø, mand. Sæt låget på dig egentlig. Ja, det gør jeg. Tag lidt nye frø, og så byt noget metoder. Den her. Nu bliver der bare 3 dernede. Ja, de der dyr, mand, de... Det skal bare blive et. Den har øje for noget, den inde i Det midten. bliver jyllet. Jeg tror, den der over lige spist. Den spiste et eller andet. Ja, den har lige taget et eller andet. Den har lige jyllet ned. Jylle, den æderkop. Det er sgu sådan, vi snakker. Jeg er på Fyn. Jeg er på Fyn. Kom nu, mand. Nu har den fået op på en pinkepige. Og så. Sådan, så er det. Så. Slå i det. Nu tror jeg Bare slå i det. Ja. Nå, det var alt fra episode 1 af Daniel og Oliver og Jonas. Husk at abonnere og subscribe.
Ja, hvis I kan lide det, Ja. selvfølgelig. Men Men vi vil nok lægge nogle flere ind. Ja. Vi ses. Og husk, vi kommer fra Fyn af.